150 nye førsteklasseselever. Noget morsomt i dag. Selvom jeg ikke kunne huske, hvad det var, sagde han. På Lystrup Skole ved Aarhus bød inspektøren i dag velkommen til to lidt specielle førsteklasser. Som en af de eneste skoler i Danmark har man nemlig valgt at slå både første og anden klasse sammen med børnehaveklasseeleverne. Der var i dag både morgenmad, fællessang og højtlæsning fra Pippi Langstrømpe for de unge på første trin af karrierens rangstige. Men hvilke ambitioner har poderne på sådan en dag? Jeg skal være tegner. Hvorfor det? Fordi det er god til. Hvad skal du være, når du bliver stor? Politimænd. Hvorfor det? Fordi så har man en pistol. Bær. Hvorfor det? Fordi jeg er god til at elke dig og alt sådan. Hvem siger det? Det er min mor. Dem siger hun. Er det derfor, du går i skole? Nej, det får jeg lige noget. Jeg skal være kran og bare lige så som min far. Er det ikke svært at blive det? Nej. Jeg skal bare gå op og stige. Det er det eneste. Arbejde med at male. Tror du, man kan leve af det? Ja. Hvad skal du så leve af? Det er sove og sådan. Ja, han får vist ikke lov til at sove, når han bliver stor. For et meget tyder på, at til den tid, så bliver der mangel på ung arbejdskraft. 1. september, hvis